Lad os bare være i bøn nu og sige, Jesus, tak. Kan vi ikke ære ham? Kan vi ikke prise ham? Kan vi ikke takke ham for den? Han er noget over noget. Ikke noget for noget, men noget over noget. Han har gjort alting, hvad Jesus Kristus har vundet. En evig sejr. Og i det kors, der ser vi sejr. I den grav, der ser vi sejr. I det liv, han levede, der ser vi sejr. Og det hele er givet af bare noget som en gave i dag. Så tag imod fra ham. Kristus, vi ærer dig. Jesus, vi tilbærer dig. Vi lover dig. Vi elsker dig. Og vi bare have mere af dig, mere af dig, mere af dig. Skal vi give Jesus en stor kæmpe applaus, fordi han fortjener vores ære. Han fortjener vores pris. Han fortjener vores liv. Amen. Hvilken fantastisk tid vi er i lige nu, hvor vi beder sammen med alle kirkerne i byen. Vi har bedt her i kirkesalen de sidste 2 uger, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Der har vi heroppe haft sådan en cirkel kørende, og vi har bedt ind i de emner, som den her bønnemanual, vi har skrevet sammen med Aalborg Præstenetværk, har anvist. Og det har været godt, det har været inspirerende, til tider også lidt hårdt og bare stort nævnebehov. Men vi mærker, at vi får mere og mere hjerte for byen. Der var et lille hold fra kirken her med Morten og nogle af vores kamerafolk og Simon og jeg nede og besøgte borgmesteren på hans kontor, fordi vi skulle filme en video, som bliver vist i aften i Betania-kirken, hvor vi ligesom har finaleaften, der er temaet åndelig, social og kulturel byfornyelse i Aalborg. Der kaster vi den vision, og vi spurgte, vil du tale til kirkerne i byen? Og han holder en 7-minutters tale, vores kære borgmester, til kirkerne, hvor han giver sin vision for byen, men også hvor han takker menighederne i byen for det arbejde, som gøres. Og så spurgte vi også på vegne af Præstenetværket, hvad så, borgmester, har du noget, vi kan bede for, noget helt konkret? Og i første omgang så sagde han, det skal jeg lige tænke over. Og vi tænkte, det var nok ikke så vigtigt. Men så tikkede der en sms ind her i tirsdags på min telefon fra borgmesteren, hvor han siger, jo, nu ved jeg det. Be for byens udsatte, for dem, der ikke har så meget. Og så be for en erstatning for letbanen, det vil han så gerne. De har en drøm for plusbuslinjer i byen, og det kan betyde noget for byens velstand og byens udvikling. Og det bedeemne, det har vi sendt rundt nu til alle præster i byen, og vi vil være med til at bede ind i det. Er det ikke dejligt med den form for relation til byens lederskab, at vi kan være i dialog på den måde? Og i aften kommer vi også til at høre fra Lasse Henningsen, som er direktør nede på Musikkens Hus, som fortæller om hans drøm for byen, også kulturelt. Fordi vi vil, at vores by skal lære Jesus at kende. Og det skal ikke kun betyde noget usynligt for hjerterne i byen, som tager imod ham. Det skal også betyde noget, som vi læste for et par søndage siden fra Jeremias 29. Vi skal stræbe efter fremgang for fred i byen. Shalom på alle måder velstand i byen. Og det er vores ansvar at arbejde for det og bede for det. Så vi har nu i 2 søndage, det er 3. søndag i dag, talt ind i det her med hjerte for byen. Og det er ikke bare et tema, som vi får givet, men jeg synes faktisk, det mærkes, at Gud vil gøre noget i vores hjerter. Han vil starte noget inde i os. Og første søndag, der talte vi om, at Gud vil udvide vores hjerter, og vi havde Jeremias-bogen fremme, at vi ikke bare må tænke på os selv som kirke, men vi må se os som redskabet og byen som målet, og ikke kirken som et lukket mål i sig selv. Og sidste søndag talte vi om, at Gud vil blødgøre vores hjerter, hvor Jonas han var så optaget af sin plante, og Gud lod en orm stikke den, bide i den, så den visnede, og hans komfort gik tabt lige der. Og Gud sagde, du har omsorg for planten, som du ikke har haft noget arbejde med, men jeg har plantet byen, jeg har set byen, jeg har arbejdet med byen, jeg har udviklet byen, og det er byen, jeg har hjerte for og kærlighed til. Skulle jeg ikke ynkes over Nineve, den store by med 120.000 mennesker, som ikke kender højre fra venstre, som er åndeligt blinde. Og Jonas, han fortæller den historie i kapitel 4 i Jonas bogen, netop fordi hans hjerte blev sat fri til ikke bare at se på byen som nogen, som var uden for alt det med tro, men han fik brudt sit hjerte, så hele bogen ikke bare slutter med kapitel 3, hvor han er helt og fortæller evangeliet, kan vi sige det var, i 4 hebraiske ord, og kalder en by til omvendelse, og alle omvender sig. Det kunne have været en fantastisk historie om Jonas, men vi har kapitel 4 med, som en nådes hilsen, hvor han gør sig selv til en antihelt, og siger, det kan Gud gøre i alles hjerter. Bryd os, knuse os, giv os nød for byen. I dag føler jeg, oplever jeg i ugens løb, at Jesus vil gøre noget mere. Han vil bevæge vores hjerter. Og det er et budskab, som jeg bare har lyst til at tale ind i dit liv. Lad Gud bevæge dit hjerte. Det er så farligt, når vi er troende,
at vi ser nogle gange de ting, som Gud kalder os til, som noget, vi skal gøre, præstere, sådan nogle ydre handlinger og discipliner og noget, som vi ligesom skal presse igennem, og nu skal vi også tage os sammen, og nu skal vi også tænke på flere end os selv og vores familie, og nu skal vi se, om vi kan få mere ind i vores aktivitet, ind i vores kalender. Men Gud starter altid med at gøre noget i sit folks hjerte, hvor det bliver et spørgsmål om, jeg kan ikke lade være, i stedet for, åh nej, nu skal jeg også. Og jeg har bare lyst til at stille dig det spørgsmål her. Hvad mærker du, Gud gør i dit hjerte? Tillader du Gud at røre dit hjerte? Eller er du bare i en sæson, hvor du er stresset og presset og tynget af alt det, du selv står i? Eller giver du ham lov til at blødgøre, udvide dit hjerte og i dag også bevæge dit hjerte? Jeg tror på, at Gud er i gang med noget i vores by. Og når det sker, så sker det i de hjerter og igennem de personer, som tillader Gud at bevæge dem. Og jeg tror, at formålet med det, Gud vil, det er, at Gud bevæger os til at være en bevægelse. Han bevæger os til at komme i bevægelse. Hvis vi læser Apostlenes Gerninger, så er det historien om de første troende. Og vi ser en bevægelse, som starter i kapitel 1 med, at Gud siger, hold jer helt i ro. Ikke flyt på jer. Bliv siddende. Vær stille. Hold inde. Vær tavse. Sæt jer ned og vent. Fordi hvis kirken begynder at bevæge sig, før Gud bevæger sig, så er det farligt. Fordi hvis vi bevæger os ud af religiøsitet, ud af pligt, ud af tvang, så bliver det hult, det bliver tomt. Vores lovsang, vores bøn, vores tjeneste, det har ingen betydning, hvis ikke det bevæges indenfra. Hvis det bare ydre handlinger, vi gør for at imponere, eller for at gøre os selv glade og tilfredse. Nej, Gud siger til det her, den her gruppe troende på 120, bliv i byen, bliv i øversagen, bliv hvor I er, og vend på, at jeg kommer og bevæger jer. Vend på det, jeg har lovet. Vend på det, jeg vil gøre i jer. Fordi når jeg først får givet jer kraften fra oven, så bliver I ikke de samme. Og så sker der noget inden i jer, som ikke kan lade være med at komme ud. Så det er en ustyrlig flod, det er en ustyrlig kilde. Det er noget, som render strømme af levende vand. Så lad være med at tro, det bliver jer. Lad være med at tro, det er noget, I kan styre. Men sæt jer der ved floden og vent. Sæt jer ned og vent på, at det kommer. Og de vidste ikke, hvor længe de skulle vente, men efter 10 dage, så kom det. Og der står, at de blev alle fyldt af Helligånden. Og pludselig, så blev de sat i bevægelse, fordi de blev bevæget i deres hjerter. Og der står, at byen stimlede sammen, for der skete noget med de 120, som tusinder i byen registrerede. Og de kom og blev til skue, men det var ikke noget, de præsterede. Det var ikke noget, de havde planlagt. Det var noget, Gud gjorde i deres hjerter, som blev en bevægelse i byen. Og der står, bare på en dag blev omkring 3.000 mennesker troende. Og hvem havde fortjenelsen? Jesus Kristus. Det var faderen, der udgød af det, han havde lovet. Jesus gjorde det, han havde sagt. Han havde sagt til dem, start med Jerusalem, og så Judæa, Samaria, og så hele jordens ende. Når vi kommer ind i kapitel 8 i Apostlenes Gerninger, hvis du har din bibel med, må du gerne slå op der. Kapitel 8 og fra vers 1, så læser vi en beretning der, som vi skal gå ind i dag. Fordi jeg oplever, at Gud vil udfordre os. For den første kirke er så i Jerusalem, og der kommer bølger af bevægelse ind over byen, så bliver 3.000 troende, så bliver 5.000 mænd troende, plus deres familier. Og den vokser, den kirke, men det er som om, det er stadigvæk kun Jerusalem. Og Jesus havde jo sagt det mere end det. I skal også bryde kulturelle cirkler. Men det var som om, de stagnerede derinde. Og så er det, Gud kommer og udfordrer dem til at være en kirke i bevægelse. Jeg har bare lyst til at minde om, at vi som kirke har en vision, som lyder sådan her, vi drømmer om at være en A2-kirke, og det er fordi Apostlenes Gerninger 2 beskriver den første pinsekirke, som var en kirke, som blev sat i bevægelse. Og vi ønsker at plante åbne fællesskaber, der ligner den første kirke, som den er beskrevet i Apostlenes Gerninger 2, og som er i bevægelse for, at Jesus kan møde mennesker og behov i byen. Så vi ønsker ikke bare at være optaget af hinanden her, selvom vi gerne vil det og have udgangspunkter der, men vi vil blive sat i bevægelse. Og hvad er det så for en bevægelse? Jo, det er først og fremmest en bevægelse, hvor alle troende deler troen. Prøv lige at vente til din sidemand og sige, du er præst. Du er præst. Faktisk er vores historie som bevægelse, ved I godt, at vi har været tøvende over for at bruge ordet præst. Rent faktisk har vi brugt et ord, som er forstander, men det er et svært ord at forklare. Nydansker, han har sagt danskere i dag, moderne danskere, fordi forstander, det er sådan noget, der leder et plejehjem, ikke? Og det ønsker vi alligevel ikke at være, det er ikke rigtigt?
Der er vi lidt bredere, lidt mere mangfoldige, men vi bruger ordet præst med forsigtighed, fordi vi er alle præster. Hvert medlem er præst. Hvert troende har lige adgang til Gud. Der er ikke nogen her, hvis bønner er mere kraftfulde end andre. Det handler om at søge ind i Guds nærvær og bruge hans kilde, som er kraften i Jesu navn. Og der bliver vi sat fri. Og det måtte kirken i Jerusalem lære. Og måden de lærte det på, det var en bevægelse, som Gud han startede. Og det var på den her måde, at der udbrød en forfølgelse. Det er John Bergman fra Norge, som engang kan huske, sagde i en prædiken, hvis ikke kirken lever apostlenes gerninger 1:8, hvor Jesus siger, når Helligånden kommer over, jeg skal I få kraft, og I skal være mine vidner på Jerusalem, Judæa, hele Samaria, og ind til jordens ende, så får de 8:1. Au. Så lad os skynde os at leve 1:8. Fordi 8:1, der står der, samme dag udbrød der en stor forfølgelse af menigheden i Jerusalem, og alle undtagen apostlene blev spredt ud over, og læg mærke til det, Judæa og Samaria, det var næste cirkel for bevægelsen. De, der blev spredt, begyndte nu at drage rundt og forkynde ordet. Læg mærke til en ting. Læg mærke til, at alle blev spredt, undtagen apostlene. Hvis du læser de første kapitler i Apostlenes Gerninger, så er det som om, hver gang der var nogen, der vidnede, så var det apostlene, der vidnede. Det var de professionelle, det var præsterne, det var biskopperne, det var lederne der. Men nu der er et skifte, hvor de bliver i Jerusalem, men alle de troende blev spredt. Og den spredning af de troende blev til en spredning af evangeliet. Faktisk, når vi tænker på ordet at forkynde, så tænker vi ofte på det, jeg gør nu, at tale til en forsamling. Men her bruges et ord, evangelion, som faktisk bare betyder at dele de gode nyheder. De sladrede om Jesus. De kunne ikke lade være. Der, hvor de kom frem, selvom at det må ikke have været behageligt, Stefanus var blevet gjort til martyr, og kirken blev forfulgt af Saulus, og der var virkelig spændinger. Så der, hvor de kom hen, så delte de troen. De gik fra at være modtagere i Jerusalem til nu alle sammen at blive præster, der delte det, som de havde fået. Og nogle gange må Gud sætte sådan en bevægelse i gang i vores kirke. Han må tillade nogle ting at ske, hvor vi spredes, hvor vi får lov at indse, at vi ikke er her bare for at være servicekirke og være forbrugere og tage imod, men hver eneste en af os er i mission. Amen. Her i aften, så når vi er i Betaniakirken, så slutter vi hele festen med at dele alle dem, som er til den gudstjeneste op i 7 forskellige grupper. Og de grupper, det kommer til at være alle inden for undervisning, alle inden for sundhed, alle inden for forskellige områder, hvor vi er i livet. Og så bliver det synligt, hvor mange fuldtidsmissionærer Jesus har placeret rundt omkring i vores by. Ved du godt, du er i fuld tid mission. Du er sat i et lokalområde, du er sat på et sted. Uanset din livssituation, om du er i arbejde eller uden for arbejde, så har Jesus et formål med, at du er, hvor du er. Jeg glemmer ikke Carstens prædiken herovre i Østerallehandlen til de hundredvis af julehjælpsmodtagere, hvor han står og bruger sin historie fra den periode af hans liv, hvor han var sat ud af spillet på grund af piskesmæld efter en trafikulykke, og hvor han fortalte, hvad det gjorde ved ham at blive slået omkuld. Og jeg tænkte, så nu bliver der bygget bro. Nu er der nogen, der ser sig selv i hans historie. Og venner, jeg tror ikke, Gud tillader ting i vores liv, uden der er et formål for, at vi skal videre og nå mennesker. Så prøv lige at tænke på dit liv. Det, der gør ondt i dit liv, Gud kan bruge det. Din svaghed kan blive en anledning til at fortælle evangeliet til hinanden. Det, der måske virker som om, du er i nødsporet. Det kan være, du møder nogen i nødsporet. Det kan være, Jesus leder dig til nogen i nødsporet. Ved du godt, nogle gange, så er det ikke vores stærke sider, Gud kommer til at bruge, så er det faktisk vores smerte, vores lidelse. Så er det nogle gange det, der gør ondt i vores liv. Og jeg tænker på, da min lille søster fik kræft, og alle de personer, som var på sygehuset rundt om, og alle de anledninger, det var for at fortælle dem om Jesus og fortælle om håbet, det sætter sig i en og siger, okay Gud, du kan bruge selv det, der gør ondt i vores liv, til noget godt. Så der er en bevægelse, som rummer alle troende, men også en bevægelse, som har byen som mål. Prøv lige at sige Aalborg. Aalborg. Jesus vil, vi skal elske Aalborg. Fordi den bevægelse, som han ønsker at starte med os, det er en bevægelse, som skal gøre en forskel i vores by, og ikke bare på vores matrikel. Og det er jo som om den første kirke, når vi læser om udviklingen i Apostlenes Gerninger, så var det som om, at de opdagede, at Jesus har særlig hjerte for byerne. Og de gik fra by til by. Og når Paulus, han får et syn på et tidspunkt fra Makedonien, eller han ser en fra Makedonien sige, kom over og hjælp os.
Og så han tager derover et helt landområde. Så planter han en kirke i den største by, Filippi. Og så bagefter siger han, nu er jeg færdig i det her område. Fordi det var som om Paulus sagde, når jeg byen, så når jeg landet. Når jeg byen, så når jeg kulturen. Når jeg byen, så når jeg hele den der distrikt, hele det distrikt. Og der er noget særligt ved byen. Jeg tror, Gud samler mennesker i byerne. Også i Nordjylland, så er der en urbanisering, kalder vi det, fra land til by. Hvorfor? Fordi det giver en mulighed for os i byen, hvor folk bor tættere på hinanden, til at formidle evangeliet. Ved du godt, du bor tæt på din nabo af en grund? Ved du godt, byen skal få lov at glæde sig over det, Jesus gør i kirkerne i byen? Der står, Philip tog ned til byen i Samaria. Han tog ned til byen. Han havde byen for øje, og der skete noget fantastisk i den by. Der står, der blev stor glæde i den by. Der står ikke, at de nye, der var kommet til tro, blev glade. Nej, der står, byen blev glad. Og det fik mig til at tænke på et ord i Ordsprogenes bog, som jeg er rigtig glad for, hvor der står, når det går de retfærdige godt, fryder byen sig. Det ord har jeg lidt svært ved at forstå, fordi kender I godt den der danske holdning, at hvis der er nogen, som har rigtig meget, så kan man godt også have i Nordjylland skumle lidt, ikke? Det kunne være rart, hvis det blev fordelt lidt bedre. Men her siger det, der står der faktisk, at hvis der er nogen bestemte i byen, der har det godt, så har hele byen det godt. Det her ord at fryde sig, det her ord på hebraisk, det betyder at glæde sig over en militær sejr. Juble over det. Så der er en jubel i byen, i hele byen, når der er en bestemt gruppe, der har det godt, og det er de retfærdige. Det er de troende. Men det ord for retfærdighed på hebraisk, det betyder faktisk dem, der forvalter det, de har ret. Så dem, der forvalter deres position, forvalter deres midler, forvalter deres relationer og forstår, det er ikke bare givet til dig, for at du skal være en container, men for at du skal være en kanal. Det bliver givet til dig. Det er ikke, fordi du skal velsignes og blive stor i dig selv, men det er for, at du skal være en velsignelse. Og de kirker, som vokser med det i tanke, siger, okay, hvordan kan vi vokse, så byen glæder sig? Hvordan kan vi vokse, så byen bliver glad? Så selv dem, der siger, det de står for, det de tror på, det forstår jeg ikke. Det har jeg ikke nogen tro på. Men jeg er glad for, at de er der. Det betyder noget for byen, at de er der. Og der står om den første kirke, de havde hele folkets yndest. Hvorfor? Fordi der var så mange, der blev hjulpet af dem. Der var så mange behov, der blev mødt. Har vi lyst til at være en citykirke, hvor det ikke bare er et brand, men hvor det virkelig er en kirke, der er til for byen? Har du lyst til at være en del af sådan en bevægelse? Jeg brænder for det. Jeg brænder for, at det ikke bare er et spørgsmål om vores matrikel og vores bygning, vores lille fællesskab, men vi ser os selv i mission i byen. Kan I sige et amen til det? Dernæst så er det en bevægelse, der rækker ud til alle slags behov. Det er interessant at se Jesu forbillede, når Peter skal opsummere hans liv og fortælle om hans ven Jesus, så siger han, kender I ikke historien om Jesus? Ham som drog omkring og gjorde vel. Jesus gjorde vel. Han helbredte alle med sygdomme og alle, der var overvældet af djævlen. Og når Philip kommer til Samaria, så står der, at i folkeskarne var alle som en optaget af det, Philip sagde, når de lyttede til ham. Hvorfor? Det er som om, der så kommer en forklaring, hvorfor de lyttede til ham. Og så de tegn, han gjorde. For mange af dem, der var besat af urene ånder, dem får de ud af med råb og høje skrig, og mange lamme og halte blev helbredt. Det her, det var altså ikke kun et budskab, der blev prædiket, det var det også. Der blev formidlet en sandhed. Der blev prædiket et budskab. Men forkyndelsen var ikke bare i ord, det var en demonstration af Guds rige. Guds rige er nær. En forsmag på himlen, det var en smagsprøve på det, der skulle komme, som gjorde noget. Og læg mærke til, at det var både fysisk hjælp og åndelig hjælp. Der står, at mange lamme og halte blev helbredt. Det er fantastisk, når man ser helbredelser. Når vi ser for eksempel til vores gudstjenester, nogen bliver helbredt, hvad det gør i mennesker og glæde. Når vi ser det til Hans Berntsens møde og Åben Café Kirke, så flere kommer til tro og lytter til budskabet, fordi de ved, at her er der noget at hente. Jesus gør under og tegn. Men jeg har også lyst til at sige, at vi oplever også hjerter, der åbnes i vores by, fordi vi rækker ud og møder fysiske behov. Barmhjertighed. Der var en her i kirken, som havde en person i et hjem her i januar, som vi inviterede dem til, da vi var i Østerallehallen, og vedkommende havde sagt, at den dag,
var en vigtig dag for vedkommende at føle respekt og ikke bare få en gave, som var kurven, men at opleve et fællesskab, der viste hende respekt. Og jeg har lyst til at sige, at hvis vi tror, at vi bare kan nøjes med at tale gode nyheder og ikke være gode nyheder, så begrænser vi vores kaldelse. Vi må, som Jesus, ikke bare smide skarne hjem og så sige, okay, det var fint, I kom og lyttede, gå nu hjem og så find selv ud af det med maden. Men Jesus tog hånd om dem, og han bespiste dem. Og jeg tror, her er der en kaldelse også i vores tid, både til, at vi søger, at det overnaturligt bliver naturligt, så vi ser miraklerne, tror på miraklerne, går efter dem, men også så vi rækker ud til fysiske behov. Det samme også med åndelige behov. Der står her, at der var personer, som var bundet. Personer, som var ramt i onde cirkler. Personer, som var bundet af åndelige magter, som ikke kunne forklares videnskabeligt. Og vi lever i et samfund, hvor alt skal måles og vejes og ind i et mikroskop. Men ven, der er kræfter i den usynlige verden. Vi er en kirke, der tror på, at der er en åndelig verden. At der i himmelrummet er en åndskamp mellem mørke og lys. Mellem Guds engle og fjenden Satans engle. Vi tror på, at der er ånder, som kan få indflydelse på menneskers liv, og som kan holde mennesker fast i et misbrug eller en ond cirkel, og kan plage folk med angst og med forskellige sygdomme og plager. Og vi tror nogle gange, så er der kun én ting at gøre, og det er at befale fjenden at gå i Jesu navn. Og bruge den autoritet, vi har fået i Jesus. Der er åndelige behov, som vi ikke bare kan snakke os ud af, som vi ikke kan betale os ud af, som vi ikke kan yde social arbejde ud fra, men hvor vi må tro på kraften i Jesu navn. Og hvis ikke der også indimellem i vores samlinger og i vores outreach høres råb fra den usynlige verden, fordi mennesker bliver sat i frihed, og fjenden må gå, så er der en dimension, vi mangler om at søge. Og det her, det handler også om, at vi bliver fortrolige med, at i nogle tilfælde, så er det ikke nok bare at snakke med min nabo, så er det ikke nok bare at lytte til min nabo, så er det ikke nok bare at give dem kaffe og hygge med dem, så må vi også sige, undskyld, jeg tror på kraften i Jesu navn, må jeg lov at bede for dig? Og så se, hvad der sker, når du beder Jesu navn over dem. I medierne i dag er det okay at tale om indre dæmoner. En person, en kendt person, han slider for øjeblik med indre dæmoner, og jeg tror ikke altid, de ved, hvor meget sandhed de egentlig prædiker i det udtryk. Men der er faktisk indre dæmoner. Jeg vil bare sige, der er ting, som kan plage, som Jesus kan sætte frihed fra. Det er ikke så længe siden, at vi i præstnetværket, som et bedre tæskehold, var ude i siloen. Fordi at der var en præst, som var kommet lidt til kort. Han havde et alfakursus, og så var der en kursist, der var kommet ind, som var ikke troende, og hun fortalte om, hun havde en lejlighed i siloen, og hun kunne simpelthen ikke sove i sit soveværelse, for der var et eller andet åndeligt, som hun ikke troede på, men hun kunne ikke sove for det, så hun spurgte om hjælp, og præsten der sagde, hvad gør vi? Og så tog vi derud som en lille workshop efter bøn, og kom sådan en flok præster ind der, og vi har jo hver vores tradition, så en havde vivand, og en anden bad fadervor, og en tredje stod og bad i ånden, det var festligt. Det var rigtig hyggeligt, det var sådan en god event, men det gik ikke så lang tid, fordi vi skulle lige finde ud af, hvor var det henne, og hvad var det. Og så var der en, der siger, hov, jeg går lige ind og kigger ved naboen. Og så stod der kinesiologi, altså en healer inde ved siden af, som passer med den væg, hvor vedkommende ikke kunne sove op ad. Og det kan godt være, at nogle gange skal vi mindes om det. Jeg kan huske, da jeg var ungdomspræst i kirken for en del år siden, så gik jeg ned i en alternativ butik, og hende, der ejede den, hun hed Jette. Jeg var så interesseret i at lige afprøve de kræfter der. Så jeg godt lige at tale med hende om Jesus, som er kraften i Jesu navn. Hun kunne godt lide pendulering og forskellige ting. Jeg var mere til nogle andre ting. Men så kan jeg huske, at jeg gik op i et af stederne, hvor der var en krystalhealer, og så tog jeg en ung medarbejder med, og så sagde jeg, prøv lige at lægge mærke til nu går vi ind og hører, hvad det er, vedkommende gør. Og vedkommende fortalte, at hun kaldte på Gabriel, når der virkelig skulle være kræfter til stede. Og hun havde nogle alternative ting, hun gik ind i. Og så da vi forlod, det var sådan på første sal til gågaden, så lukkede vi døren bagved, så sagde jeg, nu står vi bare lige her et øjeblik, og så løser vi Guds kraft i lejligheden i Jesu navn. Og der var to døre lukket, og den oplevelse satte sig i mig, fordi lige pludselig så kommer vedkommende og siger, jeg har en kunde, og hvis ikke I går, så kan jeg ikke gøre det, jeg gør. Der er sådan en kraft i Jesu navn. Ved du godt det? Der er sådan en kraft i Jesus, og du bliver nødt til at regne med den og tro på den, og se dig selv som kanal for den. Det er en bevægelse, der hjælper mennesker til et ret forhold til Gud. Hvis du læser den her historie, så var der en fyr, som også kom til tro og også blev døbt, og som bliver lidt af case study. Fordi der står om ham,
at da alle de her forskellige troede på Philip, der forkyndte evangeliet om Guds rige om Jesu navn, så lod de så døbe både mænd og kvinder. Ja, også Simon selv kom til tro. Og så står der om, hvem Simon i den her historie var. Han var en troldmand. Han var en magiker. Han var inden for det alternative. Han var inden for New Age. Og han ville gerne have de der fænomener. Han var optaget af det overnaturlige fænomenet. Men hjertet var ikke ret. Så når apostlen Peter skal dele med ham, så siger han, du har hverken lod eller del i denne sag, for dit hjerte er ikke oprigtigt over for Gud. Omvend dig derfor for din ondskab og bed Herren om, at du må få tilgivelse for det, dit hjerte pynser på. For jeg ser, at du er fuld af gift og galde og lænket i uretfærdighed. Jeg har bare lyst til at minde om, at det Peter, han taler til den person, det er en person, som bekender tro. Det er en tro, som bekender dåb. Han er blevet døbt. Og jeg har bare lyst til at sige, at dåben er ikke nogen magisk hændelse. Dåben er ikke noget, der sker, der skaber noget i sig selv. Du bliver ikke frelst, fordi du bliver døbt. Du bliver frelst, fordi du har tro på Jesus og kommer i ret forhold til Jesus. Du kommer i ret forhold til Jesus ved at få din sag i orden med Jesus. Og det er altså ikke nok, at du bare en dag blev barnedøbt, eller du en dag blev tronestøbt, eller du en dag fik ligesom et bevis, ydre bevis. Nej, du må sørge for, at dit hjerte er i ret forhold til Gud. Og det er det, vi er kaldet til som kirke. Det er at være en bevægelse, der hjælper mennesker til ret forhold til Gud. Så det, der er imod, det, der står imellem Gud og dig, det bliver fjernet, og så du oplever et fuldt intakt relation. Og hvis der er gift i dit liv, at du omvender dig fra det. For dit hjerte er ikke oprigtigt over for Gud. Oprigtighed, renhed af hjertet er en forudsætning for, at vi kan se Gud. Og så til sidst, vi skal være en bevægelse, der bygger på evangeliet. Evangeliet, det er det, der sætter i frihed. Evangeliet er det, der gør, at Jesus møder mennesker. Og der står her i vers 12, men da de troede Philip, der forkyndte evangeliet om Guds rige og om Jesu Kristi navn. Venner, det er ikke så kompliceret. Ved du, hvad evangeliet er? Det er, at Guds rige er kommet nær, og der er kraft i Jesu navn. Hvad som helst, I beder om i Jesu navn, det skal I få. Hvilken som helst sygdom, hvilken som helst livssituation, Guds rige kommer nær, når Jesu Kristi navn nævnes over menneskers liv. Så påkald navnet Jesus, så du skal blive frelst. Svær er det ikke, mere kompliceret er det ikke. Og så spørger du, jamen hvad var evangeliet? Jo, apostlerne blev sendt fra Jerusalem til Samaria for at sikre, at den nye evangelist Philip, han prædikede rigtigt. Og det, som de sikrede det ved, det var at tjekke af, om evangeliet blev forkyndt rent og purt. Og hvis du lægger mærke til det, så når Peter, han rev sig Simon troldmand, så siger han, giv dit sølv, må forgå, og du selv med, når du tror, at du kan købe Guds gave for penge. For Peter var evangeliet Guds gave. Det ufortjente. Den gave, du ikke kan købe dig til. Den gave, du ikke får mere af, om du er højt i samfundet eller lav i samfundet. Om du har en fortid med kriminalitet eller ikke har det. Du kan ikke gøre dig fortjent til Guds gave. Og det er derfor evangeliet, det er nåden i Kristus Jesus. Det er, at du kan blive frelst i et øjeblik. Momentalt, så kan du blive forvandlet i dit liv. Evangeliet, det handler om den gave, Gud gav, som var Kristus Jesus. At han gik i døden for dig. At han blev gjort til synd, for at du kunne blive Guds retfærdighed i ham. At han, som blev født velsignet, døde forbandet, for at du, som blev født forbandet, kunne dø velsignet. Det er den ombytning, som sker. Og derfor var budskabet, Philip forkyndte, han prædikede for dem om Kristus. I en oversættelse, så står der bare, han prædikede Kristus for dem. Fordi Jesus er evangeliet. Personen Jesus er evangeliet. De gode nyheder, som vi vil sladre om i den her by, det er Jesus. Historien om Jesus. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Bare fortæl om Jesus. Fortæl, hvad han har gjort for dig. Fortæl, hvordan han døde i dit sted. Fortæl, hvordan han opstod. Og du skal vide, der er kraft i den enkle historie om Jesus. For der er kraft i evangeliet. Jeg skammer mig ikke over evangeliet, for det er Guds kraft til frelse for enhver, som tror. Skammer du dig over evangeliet? Tak. Skammer du dig over evangeliet? Hvis vi gør, så er det, fordi vi ikke kender til kraften i det. Der er sådan en kraft i det enkle budskab, prædiket ikke af de veluddannede, ikke af de veltalende, men af dem, som bliver spredt ud over byen, og som bare sladrer om Jesus. Fordi vores historier er autentiske historier. Vores liv er autentiske liv, og vi fortæller sandheden, og kun sandheden, og ikke andet end sandheden. Og der, så vil Gud bevæge vores hjerter, så vi kan bevæge byens hjerte. Så jeg har lyst til at spørge,
Er vi en bevægelse, hvor alle troende deler evangeliet? Er vi det? Deler vi troen på Jesus med andre? Er vi en bevægelse, som har byen som mål? Eller er vi sådan en servicekirke, hvor vi lige, vi evaluerer lidt på programmet, vi evaluerer lidt på omsorgen, men målet stopper der. Er vi en bevægelse, der rækker ud til alle slags behov? Tror vi på, at vi skal møde fysiske behov, sociale behov, mentale behov? At vi skal møde åndelige behov? At vi skal gøre det hele mennesket bedre i Jesu navn? Er vi en bevægelse, der bringer Jesus i ret forhold til Gud? Er vi en bevægelse, der bygger på evangeliet? Lad os bede sammen. Jesus, tak for, du rører ved vores hjerter. Tak for, du møder os inden i os. Tak fordi vi må i dag sande, at du er den levende Guds søn. At du lever, og at du er her. Og her enkelt i dag, så vil jeg bare kalde den bevægelse frem, som jeg tror, du er i gang med. At sprede os som troende ud over byen, og vi ser os selv i mission, hver enkelt af os. Her, at vi får lov til sammen med de andre kirker at være, hvor vi er. Her måske der endda rundt omkring på sygehuset bliver bedegrupper af troende, som mødes for at bede for deres afdeling, for deres område. Rundt omkring på skoler bliver der samlinger af elever og lærere, som beder for deres sted. Rundt omkring på universiteterne, på læreranstalterne, så mødes de troende for at bede dig om at gribe ind på det sted, hvor de er. Og vi slader evangeliet til andre. Vi fortæller om kraften i navnet Jesus. Vi fortæller om Guds rige, om al den godhed, som du har at give til mennesker. Og mens vi i bøn og sidder med lukkede øjne, så har jeg lyst til at spørge, er der nogen i dag, som ikke er sikker på, at Jesus Kristus er blevet din leder, din læge og din lærer? Men gerne vil have Jesus ind i dit hjerte i dag, så bare der, hvor du sidder, hvor du løfter din hånd op, så vil jeg gerne bede en bøn med dig og for dig. Hvis du gerne vil have Jesus ind i dit hjerte i dag, hvis du gerne vil være sikker på, at dit navn er skrevet ind i livets bog, at du går til himlen den dag, du ikke er her mere, at du har et ret forhold til Gud, at du har et oprigtigt hjerte over for ham, så løft din hånd op og tag den ned igen, og så vil jeg gerne bede en bøn for dig og med dig. I Jesu navn, i Jesu navn. Lad os bede den her bøn og gøre det let for dem, som ønsker at tage imod Jesus i dag. Bare bed efter mig. Måske det er første gang, du beder med, men Bibelen siger, når du med din mund bekender Jesus er Herre, og dit hjerte tror, at Gud oprejser ham for dit døde, så skal du blive frelst. Så nu beder vi, kære Jesus, kom ind i mit hjerte. Frels mig. Giv mig Guds gave, Jesus Kristus. Giv mig syndernes forladelse. Gør mig til Guds barn. Jeg ønsker at leve for Jesus. Jeg ønsker at elske dig, Jesus. Jeg omvender mig og vil leve mit liv med dig. Og leve mit liv for dig. Så send mig med de gode nyheder. Hjælp mig til at sladre om dig. Til at fortælle historien. Om hvad du har gjort. Og hvem du er. I Jesu navn. Og her så beder jeg bare om, at vi må være den kirke. At vi må være den bevægelse. At vi må blive sendt. Her som et fællesskab af præster. Ikke som en resteplads, men en præsteplads. For alle her er sendt af dig. Jeg beder om, at du vil fylde os med din ånd nu. At vi må kunne sige i dag, at Helligånden fylder alle hjerter. Så vi bliver sendt ud med den kraft, som kommer over os. Her Peter og Johannes så, at de var blevet døbt, at de var kommet til tro, men han lagde mærke til, at Helligånden ikke var faldet på dem. Og hvis der er nogen i dag, for hvem Jesus endnu ikke har givet åndsfylden, så beder man, at de må få den i dag. Helligåndens kraft til et liv i sejr, til et liv i overskud, et liv i tjeneste. I Jesu navn. Amen.